du har spise? Jeg vil gerne noget at spise. Hvad du har spise? Der er shawarma, pizza og cheeseburger. Kan jeg få kebab? Hvad? Kan jeg få kebab? Kan jeg få kebab? Vi har udsolgt. Sig det ej. Der er ingen kebab til mig. Og hvilken smerte, hvilken nød. I mit hjerte mærkes det noget sted. I Østerland ved jeg, der ligger en by, hvor tusinde fedtbikser tårner mod sky. En by, hvor kebabkødet flyder som vand. En by, hvis navn er Batman. Ja, over Tyrkiets støvede jord, der ligger en by, hvor falaflen er stor. Man bærer den gennem det brændende sand. En by, hvis navn er Batman. Men jeg finder aldrig vej. Og dog hører jeg en stemme kalde mig. Yes. I suggest you leave now before I blow this whole thing up with my detonator. Detonator? Where is it?